Hey YouTube! Og i dag skal vi filme noget Minecraft. Og ja, måske kommer en af mine eller Rasmus, som der er vores kanal, med i videoen. Det ved man aldrig. Hvis I kan høre noget larm i baggrunden, så må I meget undskylde, men lad os komme i gang. Jeg skulle bare lige sige, jeg kan godt vise jer rundt. Ham der har Oasis Motion. Her er vores PvP-sted. Det er mig, der har trollet ham. Fuck det, han har lægget det meste til. Fuck. Vi kan lige gå ind i PvP-stedet. Jeg skal lige holde op med tiden. Her. Det er crap. Det her, det var med en gang. Og så har det været der. Lad os vise rundt. Mit hoved. Undskyld, jeg ikke har gjort det meget klart. Det her, jeg har bare lige begyndt at vinde. Jeg kan godt have det ham der væk. Fuck det. Jamen, der er et foran. Jeg skulle også lige vise noget, der er fucking grineren. Fucking virker det. Nej, jeg siger det var ikke det her, der er grineren. Men her har vi lavet et par gange og sådan. Jeg gider ikke vise alt. Og her, det der skal bare fuck af med. Der ligger som sådan ikke noget i kisterne. Ja. Og det er mit team track. Heller ikke noget her. Hertil er, hvis man bruger fire expect. Det her. Der er der nogen, der har griefet i gain. Bare her. Og jeg kan godt se, det var ny. Prøv at se. Den var ny. Den er også ny. Ja, her er Rasmus' foder. Rasmus' foder. Ja, det er godt. PvP. Her bor en Magnus. Her er der regler lavet af Rasmus. Kan lige læse den op. Man må ikke smadre en andens ting. Man skal overholde reglerne. Hvis man laver noget, som man ikke kan man ikke bygge på plotten. Man må ikke ødelægge andres ting. Kan ikke bygge på plot. What? No. Man må bygge det man vil. Og så har jeg lavet min smukke park. Lavet af mig. Ja, okay, der står ret i det hedder. Så har jeg lige det her lavet. Sådan der kommer man op her. Hvis jeg lige kunne lukke den af sig selv, kan jeg lige komme op her. Så er jeg oppe. Har et par ting her. Kan jeg lige putte et hoved på. Ja. Mit skin. Har jeg selv lavet det. Her jeg har en lille hemmelighed. Det er svært at skrive 12, men bare 7 også. Yeah. Det er Mathias ting, det hedder Minecraft. Og her kan vi se Rasmus, der er ikke AFK. Sig hej til YouTube. Sig hej til YouTube, det er Rasmus. Filme med liv nu. Ja, så det der kan man ikke lige se, så det skal man lige. Og nu ringer Rasmus. Hey Rasmus, jeg sidder rent faktisk og filmer, og nu spammer du hele min chat eller hele min video med alt det der pis. Okay, tak.
Jeg har fået mit Bandicam til at optage lyd. Ja, jeg legede lidt med det, men jeg sidder og optager en lille video. Gider du sige hej til YouTube? Ja, og hvad fuck er det? Ja, det har jeg fortalt mig sådan. Her er jo Rasmus' podcast. Vi kan lige komme ind og kigge. Må vi godt kigge ind? Ja, og så har han lavet det der Redstone. Han har sikkert kigget efter min bog. Håndbogen i Redstone. Okay, og så har han lige et par chests her. Oven her, du må godt. Okay, I skal også lige down. Okay. Sådan der, nu har jeg sat vis på. Nå. Hallo, jeg kan bare lige se, hvor meget den skader. Den skader 12 eller sådan noget. Det kan man se. Nej, hallo, jeg skal lige gøre noget. Jeg skal lige gøre noget. Jeg rundviser lige nu, Rasmus. Den har jeg rundviset. Men hey, YouTube, det kommer nok i part det her. For lige om lidt, der slutter optagen sikkert. Kan lige tjekke. Nej, sikkert. Om cirka 3 minutter. Jeg skal lige hjælpe Rasmus. Og jeg vender tilbage, når jeg har gjort det. Hey YouTube, så er vi her igen. Jeg har fået guldæbler nu, og fået alt min crap væk. Fået en pil fuck, nice. Nå, men vi skal lige huske, at I kan sende, eller nej, I kan ikke sende brev til os. Det har jeg egentlig glemt. Rasmus, det kan de ikke. De kan ikke åbne vores kister. Her er forsamlingshuset. Ja, okay. Og så her er banken. Den er ikke færdig endnu. Ja. Okay, ja. Men nu kan I lige se, hvordan det her foregår. Jeg skal lige huske. Okay, snart så skal vi færdige. Ja. Og nej, men hallo, vi har jo også det der lille hotel eller sådan noget, hvor vi bor jo. Ja. Magnus, gå nu væk, jeg filmer. Vi fik se dig, okay, det er gas. Hvad fuck er de her? Okay, ups. Jeg flyver væk igen. Hey, Magnus, må jeg godt filme inde i dit hus? Okay. Og her ser vi Magnus' perfekte hus. Ovnerum med mad og tøj, våben. Der er en blue rifle. Det, ja, og sådan. Så går vi herhen. Ja, man kan godt sige, det er perfekt. Men så skal vi se et lille projekt, vi har været i gang med. Og det er også blevet lidt trappet med, kan jeg se. Ja, vi er ikke kommet så langt med det, vel, drenge? Og jo, jeg skal også lige vise jer den tredje platform. Her kan man bare købe grunde. Så, ja. Ja. Det kommer vi til. Men hallo, Rasmus? Hvad var 64 guld? Er det 64 kroner? Okay. Men venner og YouTube, bare hvis I ved det, I må aldrig gå op i mit træhus. Jo, I må godt se det og sådan. Men stadigvæk. Nå, men nu skal jeg spørge Rasmus og alt muligt om alle mulige ting, så jeg vil sige bye folkens. Nej, okay, jeg skal ikke være så meget. Jeg skal ikke så meget samtidig. Nå, men okay, det. Nej, men hallo, jeg skal lige op sådan her.